Men ja, så jeg er ked af det, hvis I skal se på noget halvfærdigt, eller hvad ved jeg. Men den her video, den bliver ikke lagt helt fuld, den står lidt på den. Det er næsten lidt nødt til det, så tjekker om det virker, og lige se om jeg kan sætte sammen. Eller kæmpe. Og det betyder, dårlig, rigtig dårlig, den dårligste nyhed. Ingen intro. Ikke min total nice intro kan jeg ikke komme på. Men I er velkommen til at se den i introen på min kanal. Min kanal-intro, eller kanal-intro, det ved jeg nu ikke, jeg vil kalde det, men min intro der på min kanal. Jeg har den på, service der, nice. Undskyld, jeg går helt væk for det. Men så kan I bare se den. Ja. Og service der. Har jeg jo dejligt service der. Altså, du må lige sige det her, service der. Altså, en service der, hvor jeg ser det her til 2 helt på. En service der, det er sådan, når du har fået 100 kills med våben, og så er okay, så 100 kills med våben. Du får en belønning for det, okay. Nu har du også noget udstyr med til. Det er sammen 200 og alt det der, det er service der. Den er rigtig fedt. Den er også 2 gange til den her våben. Jeg tror faktisk, jeg overvejer det med den nye våben indtil videre. Altså nej, det gør nok kills, synes jeg. Så ja, det er Asphalt 2. Så kan man så også godt lide Asphalt. Det var også bedre Asphalt. De der sættelsen, der så det var også godt lide. Altså ikke noget, det var også god nok. Det er selv sådan personligt. Det er lige af samme bog. Okay, den er fin. Kun nu vil jeg lige sige, det er perfekt. Hvor jeg lige på den i stedet. Jeg vil ikke sige, det er perfekt. Men hvad? Det er perfekt. Jeg synes, den er helt nice. Og ja, I må godt skrive i kommentaren, hvis I er mere på for så skriv bare i kommentaren, og siger noget mig, jeg skal skrive til mig. Og hvis I vil se noget survival multiplayer, så bliver jeg altså på en anden server, fordi ja, det flipper. Jeg har sagt, så er det survival single player, jeg kan lave Minecraft, den er nok kommet af. Altså der var Counter-Strike, der vil komme. Og den video har jeg faktisk også lavet, nej, den har jeg faktisk ikke lavet. Jeg tror jeg har lavet alle mine videoer med det. Men ja, der vil være kommet en kanal. For det første, de ved slet ikke noget om det, så jeg ved det. Minecraft, Call of Duty, der kommer med. Battlefield 3. Altså, Minecraft. Måske, jeg er ikke sikker. Men måske lidt for sjov, som jeg ser mig ud, skulle gøre det. Jeg synes det er rigtig fedt, så ja. Hvor er jeg dårlig? Men